Vi skal bruge 2 slags opskrifter i dag, fordi I skal lave 2 slags mad, som handler om noget, I skal bruge og spise i dag og i morgen. Og det er fordi, i morgen, der kan vi ikke spise herinde. Der er kursus herinde, så derfor så skal vi lave en mad, som vi kan lave, og så tage med ned i klassen. Derfor har jeg lavet om til, at de skal have burgerbøffer. Og så skal I lave nogle burgerboller, hvor I så skal lave dejen i dag. Sådan at den der bolledej, som I skal lave til burgerbollerne, de skal stå i køleskabet natten over, og så ruller I dem i morgen, og så bager I dem i morgen, samtidig med, at der er nogen, der laver burgerbøffer. Sådan at nogen bager boller, og nogen laver bøffer. Men i dag gennemgår vi lige opskriften på det, I skal lave. Ja, det der, det synes jeg så ikke er helt så handy. Hvad laver I? Kan du koncentrere om det? Jeg tager den først. Og kom nu. Aske, hvorfor skal du lave mad i? Der sidder 4 mænd der, tror en tømmerflåde. Jeg er med nævn og læse. Hvem er så det, der ikke sidder i dag, hvor jeg skal lave mad? Jeg får for meget. Kan du kigge i opskriften samtidig med, at vi sidder sådan der? Er det okay? Godt. Så slår jeg op på den her pandekageopskrift, som er inde i midten af det papir, jeg har givet jer. Nu kigger jeg med Frederik. Der er ikke så meget på gå galt her. Bland mel, salt, sukker og kardemomme. Hele balladen i en skål. Så har jeg nemlig pisk æg og mælk sammen. Æg og mælk sammen? Ja. Og rør det i melet. Og hvordan skal man forstå det? Hvis man står bland mel, salt, sukker og kardemomme. Punktum. Pisk æg og mælk sammen og rør det i melet. Punktum. Punktum. Tilsæt olien. Maja? Det betyder, at du først blander man det tørre, og så hælder man det fine. Ja, og hvorfor skal man hælde det på den måde? Fordi så... Var det ikke fordi ægget, der er bindemiddel? Ægget er med i, fordi det er bindemiddel, så det ikke bare bliver sådan nogle mælkeklister. Det er rigtigt nok. Men hvad er det smarte ved at piske æg og mælk sammen, før man putter det i melet? Fordi... Hvad tænker du? Fordi det er nok... Det er hårdere at gøre det, når der er mel. Ja, så hvis du bare skruer et æg ud ned i melet, hvad tror du så, der vil ske med dig? Så vil det blive ligesom... Sådan en klump måske. Gud, det er bedre. Så man skal først spise mælk og æg, og så putter man mel i, man har. Men det betyder jo altså, at vi skal i gang i 2 skåle. Og hvis nu man sagde, at man havde 2 skåle, der ikke var lige store, kunne man så sige, hvorfor en er så den smarteste at bruge til den med melet, og hvorfor en er så smartest at bruge til den med mælken og ægget? Og hvorfor det? Markus? Den lille er nok bedst til mælket og ægget, fordi der skal man ikke fylde helt op til handen og det. Nej, fordi hvad skal der ske, hvis nu man puttede mælken og ægget i den her? Hvad skulle man så, hvor skal det være hen til sammen? Det hele balladen. Til sammen? Jamen altså, hvis nu så tog man mælken i den her. Ja, og så hældte man det der æg over i mel. Ja, så derfor er det smartest. Yes, så man skal ikke stå her med strik med et æggebager eller et desilitermål eller et eller andet. Man bliver nødt til at have en skål, hvor man kan have det hele i til sidst, når vi blander sammen. Så derfor... Jamen, hvor mange deciliter mælk skal vi tage for det sted? 4 til 5? Ja, tager med 4. Og så kan man altså se, hvordan det er, om man lige skal have en slat mere i. Men 4 deciliter mel, en halv teskefuld salt og 2 teskefuld sukker og 1 teskefuld kardemomme. Så skal man have 3 æg i og 4 deciliter mælk, og så til sidst en slat olie der. 3 Der skal også være på panden. Der skal også lidt på panden. Det er da sådan, det er. Det er sådan, det er. Yes. Det har vi ikke tid til. Så hvorfor tror jeg, at jeg har skrevet, at det optimale vil være, at ikke man selv skulle hvile, men at dejen skulle hvile en halv time? Så bliver den tør.
Hvis dejen hviler en halv time, så bliver pandekærnen tørre. Gør det. Synes du, dejen skal hvile i en halv time? Nå, det kan vi ikke nå. Men hvorfor tror I, at dem der sådan laver verdens pandekageopskrifter gerne siger, at det er godt for dejen? Det stod også det der med, dengang vi lavede frikadeller, der stod også noget med, at frikadellefarsen hvilte en halv time. Det havde vi heller ikke tid til, fordi vi er presset af de her 90 minutter. Hvad sker der med melen og mælken og det der, når det sådan lige får lov til at stå lidt? Tænker I? Hæver det? Ja. Hæver det? Nej. Der er ikke noget, det bliver stift. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Det er fordi, der sker noget med melet. Ikke også? At det er ligesom om, det hænger mere sammen. Det stivner lidt. Ja, sådan at det bliver lidt mere fast i det. Og så kan man se, gutter, om man skal have en lille slat mere mælk i, hvis I synes, men det skal heller ikke blive for tyndt. Mens der er en eller to i gruppen, der laver det, så skal den anden lave noget. Så den her, eller to andre. Og det er den sidste opskrift, der er på den her side 14. Nu sætter jeg lige en flyvepost her. Eller 2 deciliter koldt vand. Fordi lunken, det er sådan... Hvad er det? Det er sådan på grænsen. Mathilde, hvad er det? En gang. Hvad? Det er sådan noget, der stadig er varmt, men du kan holde fingeren ned, men heller ikke ned. Yes. Hvorfor skal man bruge lunken vand? Sådan noget, man kan have lillefingeren i, uden at brænde den. Hvorfor skal man bruge det i forhold til gær? Hvorfor er det ikke kogende vand eller koldt vand? Hvad siger du? Jo, hvis der er brugt kogende vand, så kan det faktisk godt smelte. Koldt vand. Ja, koldt vand er måske sådan lidt på rum. Men hvad sker der, hvis du putter kogende vand ned over gæren? Så smelter gæren rimelig hurtigt. Hvad sker der, Nasse? Jo, så slår man de der gærceller ihjel der, som egentlig skal få den her dej til at hæve. Men det vi bliver nødt til at gøre, fordi I skal bage bollerne i morgen, det er, at I laver dejen her. 2 deciliter lunken vand, en halv pakke gær, 1 deciliter rugmel, det vil sige 1 deciliter af det her, en halv teaspoon salt og 3 deciliter hvedemel. Det kan vi sådan en fætter her. Det er sådan en. Sådan en her, damer og herrer. Det er 3. Så hvis man lige siger 3 deciliter mel i den her, så er man klar. Det der så er, det er, at den her opskrift her, på de 2 deciliter vand og en halv pakke gær og rugmel og halløj, hvor mange boller giver den, siger den opskrift? 4. Prøv at kigge ned i opskriften. Hvor mange boller tror I, at man får ud af den her burgerbolle-opskrift? 4. Jeg tager lige den med række lappen op. Det gør du. 4. Og det vil sige, jeg synes 4 måske er lige lidt nok. Så vi gør det, at vi laver dobbeltportion. Undtagen det med gæren. Man bruger stadigvæk 25,5 pakke gær. Men så tager man 4 deciliter lunken vand. Det vil sige, hernede i den her, der kan man se, hvornår man kommer til 1 deciliter. Der er sådan en streg
decilitermål, vi har, hvor man kan kigge ved 4. Er I klar på det? Så man bruger 4 deciliter vand og en halv pakke gær, 2 deciliter rumel, 1 teaspoon og 2 af dem her 6 deciliter hvedemel. Så det er bare 2, der er fyldt helt op til kanten. Og så roder